Et lille udpluk af vejen i Høng, omegn. De er kraftedeme ringe. Jeg har lige en medpassager til at finde omegn, så kører jeg. Det lyder kraftedeme som sharp. Men det er desværre tjæren, der er fuldstændig opløst i Ensvald. På grund af, at Kalundborg Kommune har valgt at spare så mange penge på de skodveje. Så de sten, der plejer at ligge på, de er væk. Og varmen har simpelthen opløst tjæren. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer andre, der har oplevet det, men det er ikke særlig spændende at gøre bilen rent bagefter. Og få det tjære og sharp af bilen, det kraftede, man tager en hel dag. Så jeg ved ikke rigtig, hvad der skal ske med de veje her, med de næsten livsfarlige at køre på, så fedte som de er. Vi kører lige i øjeblikket faktisk på strækningen ud til Kravrup-Gårdkrydset. Så der viser det så igen sharp. Lagt ordentligt asfalt, for eksempel ligesom med Sorø, der har lavet en kontrakt med et ordentligt asfaltfirma til at lave deres vejbelægning, så det ikke er livsfarligt for motorcyklister, cyklister og bilister, samt gående, der bliver sprøjtet til med tjære. Kraftet må under alle de ting, der der. Jeg ved ikke, hvad fanden de kalder for, om de ikke er nogen tilsynsførende her, eller hvad. Herude, der mødte jeg en kunde herude ved Kravrup. Han var så vred på Kalundborg og sagde, at det er livsfarligt. Og så kom med en randkammer over og smed, at det bums, der ligger over hende. Men det er så til gengæld farligt for motorcyklister, der skal bredt stierne og kraftet for at bruge til her, hvor der er større. Men det er jo de ting, de var her. Så I kan jo bare se strækningen til Moderup. Den er jo også lige værre end det. Men jeg håber, der er nogen, der råber op.